Hej og velkommen til min ekstreme overlevelse. Jeg har sovet på platformen lige nu, og jeg er ikke noget lært så meget. Og så er det så det ekstra, jeg lige har lavet. Indtil videre. Og så sætter man henter man lige en minevogn. Der. Undskyld, jeg lige laver lidt med det. Det er nok bedre til næste video. Så sætter man den her. Trykker man. Ja. Så kører den ned. Hele vejen ned. Hvad sker der her? Nej, så er stok. Og så her. Men så går det hele vejen ned her. Hele vejen herned til. Og jeg har ikke lavet det længere. Og den skal gå helt ned til en mine langt nede. Men det var så Chris spiller Minecraft part 1. Ses.